Jeg hedder Mads Hermansen, og jeg er målmand. Jeg hedder Kasper Jørgensen og spiller højre bak. Jeg hedder Jesper Ringe Lindstrøm, bliver også kaldt Jobbe, og spiller midtbane og angriber. Det er selvfølgelig dejligt at være med på træningslejr. Det er fedt at få chancen for at vise sig frem for hele truppen og at blive mere en del af hele miljøet og hele fællesskabet, der er i Superliga-truppen. Så det er super fedt. Jeg fik det at vide lige inden kampen mod Roskilde af Ebbe, der havde fat i mig og sagde det til mig. Og det gav mig ligesom et ekstra boost, synes jeg selv. Hvad jeg ligesom kommer fra på U19, så helt klart ja, både mere forberedelse, både før og efter træning, det synes jeg klart, man kan mærke forskel på. Jeg synes egentlig, at jeg har niveau til at følge med også. Også både med de store stjerner og det lidt mindre, kan man sige, på holdet også. Så jeg synes egentlig, jeg er ganske godt med. Jeg er på sammen med Morten Frandrup, så det er super fint. Han har jo lidt erfaring, kan man sige, nogle af turene, så det giver han mig lidt erfaring også der, så det er dejligt. Vi taler om mange ting. Vi taler om skole, vi taler om piger, vi taler om træningerne. Så det er alt, der lige falder ind, når man har tid til det. Ellers er vi på træningsbanen. Men de sidste par dage, der har vi trænet tre gange, hvor vi træner klokken 7:30 om morgenen. Enten løb, styrke eller stabilitet. Hvorefter der så er morgenmad, og så er vi på banen og træne igen lige efter morgenmaden. Hvor vi så tilbage og spiser frokost. Så lidt hvile på værelse inden sidste træning på dagen. Og som også er 1,5 time cirka, og så hjem og spise aftensmad, og så bare slappe af resten af dagen. Men også når man starter som 15-spiller også, så skal vise sig frem. Så det er lidt ligesom det samme. Det er bare et lidt større pres, der er på en, så man skal bare være mere forberedt. Og i starten er det selvfølgelig lidt hårdere, end hvad det sker senere hen, fordi der er man mere sådan vant til det. Så der kommer det ligesom til at ligge på ryggraden, at man bare skal præstere 110%, fordi at der er så mange mennesker, der står og kigger på en, og man vil gerne give et godt udgangspunkt. Det er klart, at man har ikke lige så mange mentale pauser, som man har på U19 i træning. Man er nødt til at være 110% klar i alle aktioner. Uanset om du har bolden eller ej, så er det vigtigt, at man hele tiden er inde i spillet. Jeg synes egentlig, at de tager rigtig godt mod en her i Superligaen. Selvfølgelig de første par dage skal lige lære en, hvad man hedder og sådan noget, men ellers så synes jeg, at de er landingsnavn nu, så spørger om alt muligt, og ja, som at være en del af truppen.